desværre er der så mange, der siger, at de her aviser kommer ikke regelmæssigt. Hvad er det, der går galt? Altså, man skal nok også måske gå ud først og sige, hvor mange mennesker er det, der siger, at den ikke kommer regelmæssigt. Fordi vi dækker et område på 60.000 husstande om onsdagen og 40.000 husstande om fredagen. Det vil sige, at vi er ude til 100.000 husstande om ugen. Og selvfølgelig vil der være et svigt blandt de 100.000 husstande. Det kan ikke undgås. Og det, der går galt, det er jo selvfølgelig, at Gud ikke får leveret avisen til det pågældende husstand. Eller hvad gør man, hvis jeg nu sidder derhjemme og er træt, at den ikke kommer? Så gør du det, du ringer til Greve Strand Distribution på 43 61 01 47, og så fortæller du dem, at du ikke har fået din lokalavis, og du gerne vil have efterleveret den. Hvis du ringer om torsdagen inden kl. 14, det vil sige onsdagsudgaven, du ikke har fået den, torsdag inden kl. 14, så får du efterleveret den. Og det samme med weekendudgaven, hvis du ringer mandag inden kl. 14, så får du også efterleveret den. Det er en service, som vi har fået fra vores distributionsselskab, fordi vi selvfølgelig gerne vil ud til så mange som muligt. Vi modtager omkring en 50-100 reklamationer per udgave, altså per onsdag og per fredag. Og det må siges at være nede i promiller, vi er i forhold til, hvor mange vi kommer ud til. Man kan så sige, ja, vi modtager måske ikke alle de reklamationer, der egentlig er. Men vi er også nødt til at have folk til at gøre opmærksom på, at vi mangler at levere avisen, for ellers så kan vi ikke komme derud. Jamen, Sten, hvor I ligger problemerne for eksempel omkring jeres bud? Så vores største problem er nok den nye aldersgrænse, der er lavet ifølge EU, så skal man jo være over 13 år for at kunne få lov til at gå med blandt andet aviser. Og der er ingen tvivl om, at det har skåret en del i vores budkorps. Vi måtte fyre fra distributionen af alene på Greve Strand Distribution 280 bud, da vi fik at vide, at man skulle være over 13 år for at kunne med aviser. Og det er en rimelig portion. Vi bruger 300 bud til at gå med Sydkysten, så de har selvfølgelig større budkorps, da de også dækker bredere. Men det vil sige, at mange af de afløsere til ferie og sygdom, jamen, de er skåret væk, fordi dermed har begyndt at sagt, at de må ikke gå med aviserne. Og det, der er det næste problem i det, det er, at mange af de seriøse bud, det er faktisk dem, der er under de 13 år. Så derfor så løber vi ind i en dobbeltkonflikt, fordi vi måtte først ikke bruge dem, og de stabile bud ryger så væk samtidig med os. Ikke? Så det er nok, tror jeg, vores største problem i øjeblikket. Det næste er så også, at der er kommet flere penge blandt folk. Det vil sige, det er nemmere for forældre og give deres børn lommepenge, fordi så behøver de ikke gå med avisen. De kan læse lektier i stedet for eksempel. Det er et argument, som vi hører mange steder. Blandt andet også folk, der reklamerer, som jeg også snakker med nogle gange, jamen, de her børn, jamen, de ligger ikke skjult på, at de vil ikke lade børnene gå med aviser. De vil hellere aldrig give dem penge og så lade dem læse deres lektier hjemme. Og det er også en problematik, som vi løber ind i. Det bliver sværere og sværere med årene. Og så overvejer måske at sende det ud med posten i stedet for? Det er jo et alternativ, som vi diskuterer meget, og det er op næsten hvert år i vores problematik omkring både distriktsbladet generelt, fordi vi har en sammenslutning, der hedder Danske Distriktsblad, som forhandler med Post Danmark, og vi også selv snakker internt i vores egen virksomhed omkring det. Men hvis vi går over til postvæsenet, så er der ikke noget at lægge skjul på, at det er en økonomisk større udgift for os. Og da vores distributionsudgift i forvejen også er en stor udgift omkring avisen, så vil det sige, at hvis vi øger for eksempel med 200-250%, vil vores distributionspris stige, hvis vi går til postvæsenet. De penge er vi nødt til at skænde et eller andet sted fra, da det kun er annoncørerne, der betaler udgivelsen af avisen, og det vil sige, at det er fra annoncørerne, vi skal hente den stigning. Og det vil i den sidste ende være en stigning på omkring 50% i annoncerne. Hvis det nu er, at man står og skal bruge en avis, men ikke får den, eller man skal bruge nogle flere aviser, Hvad gør man så? Ja, der har vi oprettet nogle såkaldte depotsteder, kan du godt kalde det, hvor vi så afleverer en del aviser til. Og det har vi blandt andet gjort til Favør og til Superspar, til Brugsen i Ishøj Landsby, til Ishøj Turistbureau, til Produktionsskolen og til BUC i Ishøj. Der ligger et bundt aviser der de steder, og der kan man gå hen og hente en avis, hvis man skal bruge en ekstra, eller man lige er der en periode, hvor man godt vil have en ekstra avis der. Det er selvfølgelig ikke meningen, at det skal løse vores distributionsproblem, men det skal aftage, hvis man gerne vil have avisen med det samme, så kan man i hvert fald gå og få fat i den de steder der. Hvis det nu er, at man bor, lad os sige, i Ishøj Landsby eller uden for Ishøj Landsby, ude på landzonen? Og ja, vi distributionsmæssigt har vi haft gennem Ishøj Kommune og den borgerundersøgelse, der har været der, har vi haft nogle steder, hvor vi har været inde og belyse nogle distributionsproblemer. Og det har blandt andet vist sig at være ret udbredt i Ishøj Landsby. Og der er to ting at dele op der. Det ene det er, om vi ikke kommer der, og det næste er så, om vi kommer der forsinket. Fordi vi går ind selv og distribuerer i landsbyen, men uden for byskiltet, der er numre derudfra, som posten har til omdeling. Og postvæsenet har 2 dage til at omdele avisen i. Det vil sige, fredag, lørdag, under gode forudsætninger,
kommer vi sent med den om fredagen, så kan den ikke nå at komme med ud der, så vil det sige lørdag og mandag. Så det bliver nogle dage forskudt der med postvæsenet. Men vi har valgt stadigvæk at opretholde det, fordi vi gerne vil dække det område også og have muligheden for at komme ud der. Der er selvfølgelig også andre områder uden for byskilte, hvor det samme gør sig gældende. Og der er det på samme måde, at det bliver løst med postvæsenet, og de har de muligheder der. Så er så for den kommer ud, men det er så posten, der måske kommer lidt sent med. Ja, og det har posten ret til, fordi de har de dage til at omdele det, man kalder adresseløst forsendelse. Ikke? Så det er legalt, kunne jeg sige.